Her er min første buk. Den er skudt præcis kl. 21. Og det er den 19. maj. Og nu er klokken 21:30. Og ja, jeg ryster stadigvæk. Det kan man godt se på filmen her. Bukken, den har ulige antal sprosser, som man kan se her. Men det er helt i orden for mig, fordi det er en meget fin buk, især når det er den første man skyder. En fantastisk oplevelse. Og den er skudt her på Nielses Mark ved Troldkær, lidt syd for Vamdrup. Her ligger Schweiz, og der er en del Schweiz, som man kan se. Bukken gik sammen med en rå, og jeg har set de to flere gange før gå sammen. Og det var sådan, da jeg skød bukken, der gik den direkte ned, og den lå der, hvor den blev skudt. Råen, den blev stående ved den i 10 minutter, indtil jeg rejste mig op og gik hen imod den. Så løb råen væk. Men alt i alt en fantastisk oplevelse.